I de 37 år, hvor jeg har kæmpet for en værdig alderdom, der har jeg set igen og igen, at der er kommet folk ind og vil bestemme, hvordan gamle skulle leve deres liv. Aldrig nogensinde på de gamle præmisser, men altid på, hvad folk synes, der er rigtigt. Når jeg bliver gammel, så er der én ting, jeg ikke vil være sikker på. Jeg vil hellere passes af en klejnsmed med et stort hjerte, end af en sygeplejerske uden medmenneskelig indsigt. Det medmenneskelige, det er så uendeligt vigtigt. Livet skal leves hele livet.